Undersøgelsen ledes af inspektør Mikkelsen. Undersøgelsen ledes af inspektør Mikkelsen. En sergent i politiet er under en inspektør. En sergent i politiet er under en inspektør. Han blev forfremmet til sergent. Han blev forfremmet til sergent. Hun blev forfremmet som manager af den nye afdeling. Hun blev forfremmet som manager af den nye afdeling. Han trådte tilbage som manager efter 8 år. Han trådte tilbage som manager efter 8 år. Formanden gjorde det anstændige og trådte tilbage. Formanden gjorde det anstændige og trådte tilbage. Anstændige mennesker blev fyldt med afsky for den, der begik forbrydelserne. Anstændige mennesker blev fyldt med afsky for den, der begik forbrydelserne. Vrøvl, udbrød hun med afsky. Vrøvl, udbrød hun med afsky. Denne ytring er usammenhængende, rent vrøvl. Denne ytring er usammenhængende, rent vrøvl. Den tale, han holdt, var usammenhængende og dårligt forberedt. Den tale, han holdt, var usammenhængende og dårligt forberedt.